I just ban anyone I see would like it's like that. What the fuck? Oh. To hand. Wait. Full clipped. No. I choked it. Let's go. Okay. Hey, Marius cook. Prøv at se hvor meget input ligger her, jeg kan slet ikke gætte det. No. Ej, hvor har du... Ej, hvad er det jeg ser på? Dit input delay. Nej, det input delay. Ej, åh. Hvad fanden er det for 200? Hvad laver din mate, Marius? 200? 200! Fuck, du clean! Oh my god! Ja, så er det over. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Altså, jeg har ingenting. Det var godt det der. Au. Klip det der også. Lige facen. Giv mig nu bare en key, altså. Det kan da ikke være så meget at bede om. Enig. Kan det det? Jeg mangler 2. Så. Jamen, synes du, det kan det? Det føler jeg bare ikke. Greasy! Så jeg kan jo godt stave det. Jeg kan bare ikke finde ud af at lave analyser og alt det der lort. Det er sikkert det der så. Det er også lort. It's fine, Aaron. I'm your kryptonite, mate. Marius' fucking title is criminal, by the way. Sixes with pros and when Reese and fucking Archie is playing. Der er nogen her. Prøv at sniper. Hvad kommer? Prøv at sniper.